Dygtig. Flot. Du er så dygtig. Det var dygtig. Du kan det? Okay. Dygtig. Du er så dygtig. Godt. Dygtig pige. Det er en pote. Det er en pote. Altså, pote. Kan du gøre det? Hvor dygtig pige. Dygtig. Så gå, Kira. Pote. Pote. Alle kan pote. Dygtig. Dygtig. Det var flot. Dygtig pige. Dygtig pige. Nej, Kira. Dygtig Kira.